To numre her i gang med 3, så skal være 1019 sammen her. Inden jeg begynder nedtælling, så rigtig god tur. 5, 4, 3, 2, 1, go! Når de kommer i mål til sidst, så det er spørgsmål om at genkende en svømmestil eller noget, og det er lidt svært, når alle er sort og grønne. Der fik vi også en pige med op. Jeg har ikke spottet andre piger endnu. Men selvfølgelig har vi også piger med i det her heat. Det er sådan, at pigerne også for alvor kommet med til triathlon. Det er ikke kun en herresport, selvom det hedder jernbane. Rundt om bøjen lige, og han har opdaget det. Go, Rachel! Kom! Go! Der kommer flere vælger op ad vandet, og vi har næsten alle 360 kommende kvarte. God tur! Tak! Diskussionen er for, det er en ud. Det er en pakke af regeringen. Vi har nummer 18, John Alvin, i diskussionen. Mine damer og herrer, Peter Østergaard fra Odense Triathlon Klub. Triathlon 2013. Fantastisk spændende og utroligt, det kan blive så tæt efter 2,5 timer i ruterne. Og så vidt jeg kan tælle, lige er det til en 5. plads. Velkommen ind, Lone. Sådan der. Kirsten Mørk. Velkommen i mål, Kirsten. Kom så, Kirsten! Sådan. Den kvarte distance. Fra UT2. Mikkel Akker. Velkommen i mål til Mikkel. Det er suverænt opkørt.